Jamen, god formiddag. Hvis vi nu havde været lidt kvikkere i går, så den tid, som bruger jeg, ikke brugte der op til den første pause, den kunne Erik jo så have fået i forspring, fordi Erik havde mere at byde på, da klokken blev 12. Men til gengæld, så var Bjarne så frisk og sjang her Erik til den oprindelige åbne slot her. Så vi kører på der, hvor vi var nået til i kræve 7 og 8. Og jeg tror, Erik har nogle små ting mere. Og så er vi jo sådan set også friske på at høre, om der er nogen, der har nogle spørgsmål. Så skal vi gøre vores bedst til at få at svare på dem. Altså lidt sådan jævnført diskussionen i går, så handler det måske ikke altid om at se en komplet løsning, men ligesom om at blive inspireret til at gå hjem og arbejde med nogle ting. Og det er måske bare lige en enkelt lille ting, der kan gøre, at man bliver det. Så vi kan også nævne nogle af de eksempler, vi lige har leget lidt med der, med den takte for eksempel, ikke? Jo. Som kunne være meget sjov. Mm. Men klokken er nu 11:45 i går. Ja. Det er jo ikke fordi, vi manglede sådan rigtig meget i går, men der var jo nogle ting. Men var det ikke det her Inseparable Assembly, vi ligesom afsluttede med? Jo. Ja. Så lad os lige sådan glide hen over det. Jeg tror, det som det slide, jeg lige søgte efter i går, også, som lige, det var jo det der med Unite. Altså hvis man importerer Step IKS eller noget andet filformat, så vil den også kunne genkende assembly-strukturen, og så har I så en mulighed for også derigennem, eller under importen, oprette den her assembly som sådan en inseparable assembly, hvis det er ønsket. Hvor er det? Ja. Ja, det nævnte du sikkert også i går, men der er jo også support for multiport endnu i ITS og STEP og så videre. Det har du ja, det kan jeg ikke huske, jeg nævnte. Men altså netop, som Jens Peter siger, hvis man importerer parter fra andre CAD-systemer, som også er opbygget af multibody, så vil det også kunne blive genkendt som multibody inde i Greve, når man importerer det. Katia har haft multibody i 20-30 år, og SolidWorks var det i 15 eller sådan noget af det. Ja. Og indtil nu er sådan noget jo kommet ind som sådan et assembly, men nu kommer det ind som part med multibodies, altså et spejl af den struktur, der er i de originale data. Yes. Lidt på 2D-siden. Ikke fordi det er sådan, det er helt revolutionerende, de har lavet med, altså det mere, synes jeg, det er jo sådan tilfældigt, at jeg ligesom rendte ind i det, fordi det er jo ikke så meget, man tegner på sine tegninger. Altså, tegninger er jo ikke til tegninger, det er jo til at vise 3D-modeller. Men der er jo nogle gange, hvor man roder sig ud i at skulle tegne lidt på en tegning. Og det er jo ikke så tit, så derfor var det sådan lidt tilfældigt at lige rende ind i det. Men der er altså, for det første er brugerfladen sådan lidt opdateret lidt, hvis man får aktiveret det her sketcher-faneblad, når man er på en tegning. Men så også, når man går ind og laver nogle entiteter på tegningen, så har de faktisk også gjort lidt ud af det. Og det er måske noget, som der så bliver adapteret lidt senere til en... Lad os se en gang. Kan vi ikke lige... Jeg tager bare lige en part op tilfældigt her, og så laver vi lige en tegning af den. Jeg tror også, det var 7'eren. Ja, altså nu er det jo bare en tom ramme her, vi kan jo lige lægge et view på, ikke fordi vi skal bruge det view sådan specielt til særlig meget. Men hvis vi, hvis man går ind og aktiverer Sketch her, og så går ind og laver nogle linjer, så kommer man faktisk frem nu her med, hvor er det vi starter henne. Altså det var skjult tidligere, der havde man jo ikke de her dimensioner fremvist med det samme. Der kunne man højreklikke i en rullegardinsmenu, kunne man vælge at sige, hvor skal man starte hen ud fra relative eller absolut koordinater, og så indtaste de værdier, man godt vil starte sit punkt på, eller sin linjestart på. Men det kan man så gøre her nu med det samme. Man kan sige, nu er jeg hen til 200, eller den er sådan dynamisk. Eller, den er faktisk, nu har jeg låst den her, når jeg indtaster en værdi. Og så, men når jeg så siger, at der skal jeg starte, jamen, så er linjens længde og vinkel kommer jo på med det samme. Og så kan man også fortsætte med det her. Og det er simpelthen bare linjens definition og størrelse og placering, hvor den ligger henne. Ja, du vil sige. Er der nogle specielle settings, man skal have sat for at få det her, det har vi ikke i Er du sikker på det? Ja. Det er ordentligt, det kommer her.
Jeg synes bare, jeg prøvede det også i 7'eren. Men det kan godt være, det er det første en 8'er. Det er det, at det kommer i de senere versioner af 7'eren, så ja. Det ikke er en ja. Hovedregel at indføre ny funktionalitet inden for en major version. Den hovedregler eksisterer ikke længere. Hvad siger du? Den hovedregler eksisterer ikke længere. Nå, men så er det en god, endnu bedre forklaring. Det føles dog til at være ja, men så det er mere tidssammenfald, end når det kommer i når 8'eren kommer ud med et eller andet, så kommer det også i den næste version af 7'eren. Der kommer typisk en del fem nye, som de går til at ja. Det kører også bare lidt. Det kunne være forklaringen. Jeg skal lige have genstarten kræve, jeg skal lige se, jeg har nogle indstillinger, som der ikke var helt gode. Nej, det kan godt være, at det kan køre videre uden det her. Nå, men lad mig lige se en gang. Fik jeg lige lukket min tegning her. Der var lige en anden ting, jeg skulle vise på tegningen. Men altså, når man er i sketcheren, en ting er det her med de her linjer og cirkler og alle mulige andre entiteter, man starter. Man bliver ligesom promptet og får informeret om, hvor store og hvor hen kommer de til at ligge. Men husk også, hvis I vil genbruge noget på de eksisterende modeller her, så man kan gå ind og offsette eller kopiere direkte fra de linjeentiteter, der ligger herinde. Så hvis jeg vil offsette en linje, den kant, der ligger der, og så give den en afstand, den skal offsættes i, så den skal offsættes med 10, så ligger den linje herude. Når jeg gør det med den her måde at offsette det på, når jeg så flytter mit view, så er den her nye linje relateret til mit view. Hvorimod, at hvis jeg bare skitserede min linje, så prøvede at, ligesom, at placere den i forhold til, så ligger linjen jo sådan relativt på tegningen, forbliver der. Der kan vi så efterfølgende gå ind og relate den til mit view. Så jeg vælger linjen herop, og så bliver aktiv, den der relate to view aktiv, og så kan vi knytte den til viewet igen. Sådan så den følger den linje også entiteten i viewet. Men altså, den har jo ikke, det er bare en entiteter, der bliver enten relateret eller født til viewet, men det har jo ikke noget med sådan 3D-modellen at gøre i baggrunden, som sådan. Ja, så der er måske lige lidt at udforske der, hvis, og Lena, hvis I bruger tegninger på tegninger, så er der måske lidt at hente der. Ja. Lidt advanced assembly. Det som der, det er jo ikke lige, der er sådan tilføjet meget ny funktionalitet her, det er måske mere sådan lidt på brugerfladen. Men vi tænker lige at tage det med alligevel, for det her med inheritance-modeller, er der nogen, der kender det, bruger det sådan rigtig meget? Ja. Ja. Nogen kender det og bruger det, og nogen ved ikke rigtig, hvad der er gået på. Og som sagt, det som der nok er nyt her, det er sådan lidt i brugerfladen her, når man har inheritance og nogle fleksible modeller, så kan man få tilføjet de informationer i det her inheritance-variable vindue, som vi har herude. Men bare lige for at vise, hvad det her inheritance går ud på, så I måske igen, som Jens Peter sagde, altså kan blive inspireret til nogle informationer eller nogle måder at arbejde på. Så hvis vi lige hopper herop. Det er sådan forholdsvis simpelt. Jeg har her en akse med tandhjul på. Og så har vi en decideret tandhjul, som vi har liggende her. Og det er de modelleret som to separate parter. Det her det er jo så historisk en måde, man kunne ligesom måske have en slags multibody på, med altså separerede parter, og så sætter man dem sammen til et. Så selvfølgelig med multibody i dag, giver det jo nogle flere muligheder. Men alligevel, inheritance har der nogle forser. Så hvis vi lige lukker den her ned, og så siger vi, nu vil vi godt have det her tandhjul smeltet over i den her anden part her. Så går vi op i vores merge inheritance herop. Og der ligger nogle knapper herinde. Nej, jeg har ikke fået. Det kan godt være, at jeg lige skal aktivere en ordentlig licens til det. Lad os lige se en gang. Jeg har lige nogle restriktioner i mit setup her, men det er jo sådan, at jeg ikke laver referencer på kryds og tværs, så det er jo også en god ting at sætte op, hvis man har behov for det. At man sådan sikrer, at brugerne er opmærksom på, at nu laver de noget, hvor man laver krydsreferencer på tværs af komponenterne. Er der nogen herinde, der bruger reference control sådan systematisk? Ja. Det er jo alt, det er jo de ting, ja, det er advanced assembly extension, det er de ting, der indgår der. Man kan restrikte sine referencer til at blive snuppet til
ikke at være lovlig og snuppe noget fra andre, eller kun inden for samme software assembly, eller kun publiceret i features eller lignende, med henblik på at få et bedre referencetræ, end hvis man bare snupper kanter og ligner referencer ukritisk, ikke? Jo. Så nu fik jeg samlet de her sammen. Vi kan lige tage et preview af det, så får vi en skygge af, hvor det kommer til at ligge det her tandhjul. Det var, der er nogle bare koordinatstemmer, der lige skulle matches op mod hinanden. Hvis man ikke gør noget og bare kvitterer på det her og siger OK, så får vi, at i den her, hvor aksen, modellen med aksen og tandhjulet, der kommer der bare sådan en external merge, eller en external add body her. Den tilføjes bare det her som en body i dag. Så ligger den som en del herovre i. Men det er ligesom der, det er jo hele den model, der bliver lagt til over i det nye sted her. Det kunne være, at jeg godt i det sammenhæng, den bliver brugt i det tandhjul, godt lige vil ændre lidt på den. Altså, det kan være lidt bredere tandhjul lige i den funktion, som det her skal bruges til. Men det andet er ligesom en baseudgave, som jeg har fat i. Så som sagt, så hvis I bare vinger af på fluebenet, så bliver det en merge, man ligger over i den her. Hvis vi går ind og redigerer den her, så kan vi aktivere den her inheritance. Og når vi får inheritance med, så ændrer træet sig en anelse, og så får man en lille pil ud for. Så får vi som historien på modellen her. Som udgangspunkt er det samme, og hvis man ikke rigtig ved, hvad er det, man vil variere på, så lad det bare gå ind som inheritance og lægge herinde. Og så snart jeg går i gang med at redigere min model, så hvis vi tager fat i for eksempel den her nummer 2 feature, og ændrer bredden på mit tandhjul, så siger den til, nu er du i gang med at ændre geometrien, så nu vil den proppe den her dimension ind i den her variable tabel. Så den originale model forbliver stadigvæk med en bredde på 8, men i det sammenhæng, den bliver brugt her, der bliver den så rettet til en ny værdi. Og der kan vi skrive, at den skal være 12 bred. Og så vinger vi af her. Så nu i det sammenhæng er den som sagt 12, og hvis jeg åbner min sprocket herover, så er den jo stadigvæk den originale størrelse, som vi kender, og kan genbruges andre steder også. Så det er jo sådan lidt en... Jeg kan godt sammenligne det lidt med lidt user-defined feature, altså hvor man samler et sæt af features og bruger det i forskellige sammenhæng, forskellige steder på modellen. Jeg ved, der var så nogle, hvor de havde lavet det så med nogle standardgevind, som der alligevel skulle variere en anelse, men det var kun gevindet typen, altså coilen, som man egentlig havde genereret som det her, som en part, og så brugte man den i forskellige steder med inheritance features, hvor man kunne variere lidt på stigningen og lidt på størrelsen af tænderne. Men ellers havde man udgangspunkt i det samme. Så det er også en måde at udnytte inheritance på, og så også for selvfølgelig bruge mere funktionalitet i det her advanced assembly modul, som man nu har tilgængeligt. Men hvis du ændrer på den der basismodul? Ja, så slår det så igennem over på vil sige, der hvor den er brugt. Så hvis du går ind og prøver at rette lidt på... Ja, den forbliver så at være i det her spil, som nu er i den variable tabel. Men hvis jeg retter den her ned til at være 30, fordi nu finder vi ud af, at vi har regnet på den her og sagt, at det er vigtigt, at den bliver 30, også alle de steder, den er brugt. Så når vi så kigger herover, så og regenererer den, så opdaterer den så med ny værdi. Og, så det er som at sige en indvejskommission, altså oppefra det ene sted, det vil jo slå ned igen der, hvor den er brugt. Og der hvor vi retter, der vil det så bare lægge ind som en variabel tabel. Og den der variabel tabel, den tilgår vi ved at højreklikke her, og så kan vi gå ind i de der varied items. Og så ligger de så tilgængelige herinde. Og det er det, der er blevet lidt kønnere. Ja. I ordret, ikke? Har I nogensinde undret jer over, hvorfor det hedder external merge og external inheritance i modsætning til ikke external? External, det er, når referencerne er skabt part til part, som her via et koordinatsystem. En almindelig merge feature, det er, når sammenhængen er skabt igennem et assembly, og placeringerne ligger givet af de assembly constraints, man har brugt til at placere de to ting forhold til hinanden. Så external, det er part til part. Ja, det kan være en god idé at... Så der er selvfølgelig, man kan jo godt køre videre bare som Jens Peter siger med, altså når man står i en assembly sammenhæng og laver det her, så hvis man ikke tænker over, så bliver det bare en almindelig merge fra den ene, men så har man en lykke op omkring sin assembly reference også, så det er ikke part og part imellem, men den er lige lykken med i assemblyen,
Og så igen, i, hvis man er i en windshield-verden, så vil den jo have lykken i assemblyen og tjekke det med ind også. Så det er en god fidus at huske at prøve at switche over til external, når man laver de her tricks her med merger og cut-out. Og hvis man også smider assemblyet væk, så har man sådan noget. Så har man sådan et ghost-objekt. Ja. Jeg mener også, at hvis man laver det igennem en assembly og sådan noget, og du bruger meget med at kunne duplikere, så lave noget saving med at copy, og sådan noget, så kan du også... Altså, det er rigtig så kan du rigtig få slet noget gammelt historik med igennem de nye varianter, der bliver lavet. Ja. Så det er en stor fordel at køre ikke. Yes. AFX. Jeg har egentlig ikke tænkt mig at vise de næste overskrifter, havde jeg egentlig ikke så meget med. Det er også mere bare for at fortælle jer, at der er meget af det her positivitet, som I egentlig har med i jeres subscription pakke i dag. Altså det går med i posen. Du skal lige bruge to ord på de pakker der. For det der er basispakken i dag, har jo ændret sig fra det, der var basispakken for 2 år siden. Og de ting, der er tilføjet, det er sådan i store træk. Advanced Framework Extension, som er det her med rammeværk med standardprofiler. Det er Intelligent Fastener Extensions, det vil sige bolter og skruer, der selv vælger den rigtige længde og bruger hullet igennem de relevante komponenter, når de bliver monteret. Det er det, der hedder Collaboration Options for SolidWorks og Inventor. Det betyder, at man kan i sit kræve assembly åbne en eller hente en Inventor-fil ind, for eksempel. Og den vil så vise sig i modeltræet som en Inventor-fil med de originale Inventor-lignende ikon i assembly-træet. Den er altså ikke konverteret, men ligger bare derinde som noget, man kan bruge som en reference. Man kan slå en flader fra den, og man kan jo kanter og så videre publicere geometri fra den. Kan du lave en inheritance fra en Inventor? Det må vi prøve. Den følger vi op på. Det må blive efter det. men det der så er ideen, det er, at når man så gemmer sit assembly, så bliver inventorfilen bare, den er uberørt. Man ved nu, eller assemblyet ved, at den skal søge efter den inventorfil ude på disk. Hvis der så er tilføjet nogle features til denne her inventormodel, som er kommet ind i assemblyet, for eksempel i kraft af, at man måske har tilføjet nogle feature på den, og inventorfilen så ude på disk har ændret sig, så vil der ske det, at næste gang man henter assemblyet op, man åbner de relevante krævefiler, henter inventorfilen ind og påfører de her ekstra krævefeatures ovenpå inventorgeometrien, hvis referencerne i øvrigt er bevaret. Og det betyder altså, at man kan inkludere inventor og SolidWorks data som referencer, men godt addere geometrier til dem, som giver mening i en kræve sammenhæng, mens man efterlader de her originalfiler fra Inventor og SolidWorks uberørende. Og Windchill understøtter sådan set også hele det samspil her. Vi har en af vores webinarvideoer på YouTube, sandsynliggør, hvad det er, jeg taler om her, hvor vi har både NX og CATIA og Inventor data inde. Og det viser sådan de her ikoner, og vi forsøger at komme med den her forklaring nogle gange. Så de her collaboration options er også med. En anden ting, der så også er med, det er jo en ganske svagt forsimplet udgave af Creo Simulation. Vi har ikke kontakt, men ellers har vi stort set, og ikke optimering, men ellers har vi stort set det, der er i almindelig Creo Simulation. I enhver Creo licens, man anskaffer sig i dag på subscription. Hvad har vi så mere? Piping og cabling. Ja, der det er også en del af en standard licens i dag. Så der sker jo hele tiden det, at der bliver læst mere funktionalitet ind i pakkerne hen over tid. Det betyder ikke, at de pakker, som I måtte have anskaffet for 4 år siden, de får mere funktionalitet. Men det betyder, at nyanskaffelser altså tilføjes mere funktionalitet. Der var DEX og så også en del af det. Ja, Design Exploration Extension. Altså, I har sikkert også været i den situation, at I skulle arbejde videre på et koncept, og I har flere forskellige idéer, I tager nogle kopier, og hvis man er så heldig, så har man 2-3 præsentationer kørende samtidig, hvor man kan gøre det der. Det er som hygger måden at gøre det på. Den rigtige måde at gøre det på, det er ved hjælp af Design Exploration Extension,
hvor man kan gå ind og sige, nu sætter vi en baseline her, og så lader vi konstruktionen branche ud af den gren der, og så ser vi, hvad det bliver til, og så kan vi branche ud af den gren og se, hvad det bliver til, og så kan vi bestemme os for en af de her som hovedgrenen, og så arbejde videre med den. Så altså en disciplineret måde at arbejde med alternativ udviklingsforløb for en part, administreret af kræve. Det er checkpoints og snapshots og hvad det ellers hedder. Du havde et indlæg om det går, ikke Bjørn? Jo. Ja, ja. Så. Hvor mange af dem er nu? Hvad siger du? Ikke hvor mange af dem nu bruger dem. Jeg tror lige, så det jeg lige vil prøve hurtigt at vise, det var det her med AFX, fordi det var lige en i går, som der var overrasket over, at der overhovedet var noget, der hed det. Så sådan noget bjælke sammensætning her. Lad mig lige åbne den her. Så en assembly, der er ikke noget kryptisk i den. Så er der bare lavet nogle sketches i. Det kunne man også have gjort som en part i sig selv. Altså i stedet for at lave alle sketches ind i assemblyen, så lavede det i en part, og så proppe den ind i assemblyen. Men altså det går ud på egentlig bare, at vi laver nogle simple kurver, som ligesom begrænser, hvordan den her platform nu skal se ud. Og så går vi op under vores framework. Laver et nyt projekt herinde. Ja, de kalder den for PTC User. Sådan der. Og så får vi, vi tydeliggjort alle de her bjælker, som nu må være herinde. Der er et katalog af profiler. Og vi går i nogle millimeter. Og det her er almindelige stålprofiler. Og så er der alle mulige andre typer for aluminiumsfabrikanter, som der har lagt deres katalog ind her. Og der er alt muligt andet gøjl, man kan gå ud og finde og load ind som kataloger her, hvis man har nogle faste leverandører af de her aluminiumsprofiler. Så stålkonstruktioner og beskyttelsesbuer rundt om maskiner og alt sådan noget der, som er bygget af profiler. Det er kandidaten til det her. Så nu tager jeg bare sådan et U-profil her, og der er nogle, som I ser igen, forskellige standarder. Vi tager en din standard. Lad os tage en, vi tager bare sådan en 140 her. Og så er vi ved, nu har vi udvalgt den, og vi har jo vores skelet herovre, som vi skal klistre de her profiler på. Så udpeger jeg bare en kurvestykke, og så lægger den så op på her. Og vi repeterer, og lægger den på herovre også. Så de her to kurver, der ligger herhen, de skal jo ind i, det er jo ind i den spejlede del, så den kunne vi jo genbruge, de her kurvestykker her. Så vi springer lige ud af den her funktion, og så går vi ind og siger, at vi reuser det profil, og den skal så klistres over på den kurve, der ligger derovre. Nu er den ikke lige orienteret korrekt. Der ligger nogle værktøjer hernede, så man kan sådan rotere den et step ad gangen. Og så sætter vi den derovre. Og nu vil vi repetere. Vi skal hoppe ud af den igen, så vi genbruger det profil. Og så det klister vi på herovre. Og den vil vi så også lige rotere. Lige finde ud af, hvad vej man skal rotere her. Det er jo bare at trykke på knappen, enten den ene eller den anden rigtige vej, eller så tre gange kun. Sådan her. Og vi skal måske have nogle ben på, så vi går op og finder et nyt profil. Og der tager vi så i kataloget her noget e-beams. Igen en din standard. Og hvad var det jeg valgte? Var det 140? Så tager vi sådan en der. Og den klister vi så på herovre. Og roterer den også lidt anelse, sådan der, og den her, nu skal vi så have den her på den buede kant heroppe, så kan vi ligesom ændre referenceskemaet for, hvordan den skal placeres, så tager en spline og siger, at den skal starte der, og den skal slutte heroppe, og så folder den sig ned på her. Jeg kan se, nu glemte jeg faktisk at acceptere den anden før, så vi repeater lige den her, og så klister vi den på herovre i stedet. Sådan der, og så der kunne vi jo lige tage og det er jo bare repetering af det her, så der er ingen grund til lige at bruge tid på det. Så lad mig lige joine de her ender. For det er det typisk det her med, at hvis alt det her, det kunne man jo også ret hurtigt lave ved at lave sweeps, sådan der skulle støde sammen. Og så hvis man lavede det på hele kurveforløbet, så ville det jo bare være en lang bjælke, jeg havde i toppen. Men jeg vil godt have en pæn beskæring her imellem. Så der ligger nogle joins, der er defineret her, så vi godt vil have bare, at den ene skal sættes sammen med den anden. Sådan der.
Og da vi nu genbrugte de her profiler her, så kan det være, at vi kan nøjes med at join den anden ende her også. Gør det op dertil. Og så passer de her ting sammen. Og så kunne vi joine den anden. Det kunne være det ben, vi har stående her. Det skal støde op til den her bjælke, vi har heroppe. Og jeg vælger bare bjælken. Jeg behøver sikkert vælge selve underfladen på den her. Den ved jo godt, når det er den bjælke, så skal den beskæres i undersiden. Og vi bitter den her, og den skal støde op til den der. Og så kunne vi lægge nogle bjælker på tværs her. Jeg tror lige det, som jeg vil gøre her til sidst, er, vi laver lige et datumplan, vi lægger herud. Bare så vi har et eller andet til at starte på. Der ligger også en masse forskellige standard equipments, udover, det var ikke den her, det var nok vores elements equipment her. Der er sådan nogle laskeplader, så hvis man vil have et katalog af dem, hvor man enten skal have nogle fødder på benene hernede, eller vi skal have nogle sammensvejsninger for at forstærke den der sammenkobling, der ligger heroppe, så kan vi hente et katalog af de forskellige bracing plates, der ligger her. Det jeg vil gerne ud til, det er lige at finde måske en trappe. Jeg tager den her, der ligger en trappe hernede. Og skal der lige sådan en knæk på i starten, eller skal vi bare køre ned på bundfladen? Vi tager bare den, der ligger her. Men der er sådan en god instruktion til at sige, hvor skal den her sidde henne? Der er en lille illustration heroppe og sige, hvad rækkefølgen skal man udpege for, at den bliver placeret. Og der vil sige, at vi skal sætte den på en starter med, hvad er bundfladen? Det skal være den flade hernede. Hvad skal den hænge fast på? Eller topfladen, det skal være den flade heroppe. Den skal forbinde sig til den flade, der ligger der. Og vi skal have centerplan. Så tager vi den, der ligger derovre. Og vi skal ligesom starte vores trappe herude ved det plan her. Og så kvitterer jeg på det flueben. Man kan gå ind og justere trinbredde og sådan nogle forskellige, hvis man har behov for det. Så kan vi måske lige vælge et element af dem her også. Jeg tager sgu bare sådan en her. Nu tager vi noget tilfældigt. Så håber jeg, at det kommer til at se nogen nok fornuftigt. Så genererer den så en trappe struktur til os her. Dem der hedder BRV Soft, som egentlig også skulle have lavet her, det er dem, der har lavet det her, og så er vi kommet i nævner PTC's hat. Så Advanced Framework Extension, Intelligent Fastener Extension, Progressive Die Extension, som handler om snit- og standsværktøjer, og nogle af de der speciale moduler også til værktøjskonstruktion, Expert Mode Base, extension og complete mobile extension, det er faktisk noget, som er lavet af BRV Soft ovenpå Greve, og det har de solgt rigtig meget af rundt omkring i verden, og det er jo altså så gjort sig fortjent til at komme ind som et standard PTC-produkt, selvom det er dem, der laver det. De er meget gode til sådan nogle automatiseringsting, hvor PTC jo nok har en tendens til at forsyne os med basisteknologien. Og ikke i samme grad som for eksempel Autodesk leverer spandevis af den lastvogn fuld af libraries og den slags funktioner med i software. Men det er der så andre, der kan gøre for os. Yes. Vil man selv kunne lægge et trin ind, man gør det fra et andet sted? Du kunne godt customisere og lægge noget af dine egne modeller og parter ind. Der er nogle syntakser, man skal lige ind og aflure her med nogle forskellige parametre og informationsværdier, som man skal have med i, før det ligesom får den rigtige intelligens. Men du kan godt supplere med egenudviklede emner herinde. Ja. Og mange af de aluminiumsprofiler, som bruges til sådan mere komplekse standsystemer til udstillinger, det har jo rundinger over det hele. Så det er også muligt at repræsentere det her med simple geometrier uden rundinger og med rundinger osv., så det bliver overskueligt, og du kan også få tabeller ud med skærelængder over de profiler, du har lavet. Der er sådan noget Simplify Rep heroppe, man kan aktivere, jeg kan ikke lige huske, når det er lang tid, jeg trykker på, så hvilket gør du, men tegningsgenereringen her, den kan man godt lide. Så alle de dele, der er herinde, så ligger den og kører sådan en rutine, hvor den tager alle mine profiler, jeg har fået skabt mig her, opretter en tegning og laver nogle views af det og nogle skærelængder på det, og så kan vi jo lige se lige om lidt, hvordan den tegning vil se ud. Og det kører sådan i baggrunden, og det kan man... Jeg kan ikke huske, om I kan nok godt lave et eller andet med sine egne formater og rammer og sådan noget, men ellers så genererer den jo alle de her tegninger.
Og så kan man jo lige switche sit eget format på efterfølgende, men der ligger jo så, hvad for et profil er det, vi har fået lavet her. Der står ikke lige skærlinken på. Det ligger som en parameter herinde også nu, det er den her bordet format her, så der kan vi nok godt finde det frem. Men det er der i hvert fald et sted at starte også med at få genereret alle de her ting. Så, kan man potentielt lave sheets på en tegn i stedet for at lave? Det er jo IT, så alt hvad du vil have, kan vi lave. For money. Yes. BRV laver også projekter, hvis man har nogle helt specifikke ting, og synes det er meget vigtigt, at det lige bliver på en tegn. Så kan man også hyre dem til at lave sådan nogle ting, men der er nok en forskel fra modulpris til udviklingspris. Jeg tænker mere, hvis vi for eksempel skulle lave en trappe til et eller andet, så typisk er det varenummer der. Det vil jo bare være et varenummer ind i SAP, så det er jo der, hvis man gik på ord, og man kunne lave det der, hvor du komprimerer sådan, at den kun har et varenummer ind i windshield, og så typisk alle de der underdele for at kunne lave det, det er jo egentlig bare data til underleverandøren, så han ved, og det vil man typisk måske lave på noget cheats i stedet. Ja, og der er forskellige strategier. Det er jo måske nogle systemer håndterer det faktisk som en part, med flere på det. Det er jo noget, vi har haft i 10 år, og vi har lavet 10 år, så det er altså ikke lavet med multibody teknologi, det er med simpel teknologi. Men der er rigtig mange steder, hvor du egentlig laver ramme, men man ser bare også rigtig mange steder, det er bare nemmere at lave en simpel copy af den eksisterende, i stedet for at man bare siger, okay, jeg skal bare få lavet en ny ramme. Men som jeg også snakkede med nogen om i går, at jeres virkelighed er jo lidt forskellig. Nogle af jer sidder og bruger månedsvis på tre plastparter, som skal være fuldstændig optimale. Andre skal have en ny maskine med 500 parter ude i løbet af 3 uger. Vildt forskellige hverdag, som skal understøtte sig så ofte. Ja. Nå, vi går videre i teksten her. Der er ikke flere ledige slot i eftermiddag, så vi er nødt til at blive færdige herinde. Bare Det er helt ledigt, så har vi det her General Design Topology Optimization. Altså, der er kommet noget flere tilføjelser og nye ting ind i det her. Jeg kan det ikke helt for hovedet. Jeg har ikke styrket det så meget. Jeg kan godt lige løbe igennem de slides her. Jeg har også et lille eksempel på det, og så kan du måske, mens jeg sætter det op, så kan du tale lidt mere ind over, hvis der er det ud på det her. At vi vil forsøge at lave noget fornuftig geometri til os ud fra nogle højniveaukriterier. De højniveaukriterier kan være det volumen, vi har til rådighed at lægge geometri i. Det kan være, hvorledes konstruktionen skal hænge fast i resten af verden. Altså, hvor skal den være, hvor skal der være bolde og understøtninger og så videre. Og hvad er belastningerne? Måske ikke så meget størrelsen, som mere retning. Så er det en lille problemstilling der. Så vil kræve ud fra det volumen, som vi har her, inden for det volumen der, og med ophængningspunkterne i de to første primitiver, vi så, komme med et bud på, hvordan kan den geometri se ud, sådan at vi får så optimal en konstruktion som muligt, det vil sige ikke nogen spændingskoncentrationer af betydning, nogenlunde en spændingsniveau hen over hele konstruktionen. Ja, så jeg indspiller her. Eller højniveau kriterier kommer så hen ad vejen i spil, også med hensyn til fremstillingsmetoden. Altså er det noget, der skal sænksmedes lige op og ned med en dellinje her, så vil systemet kunne overholde sig nogle ting, sådan at der er noget af det, der kan angribes fra en side og den anden fra undersiden. Og det har en følelse på, at geometrien bliver til at afforme, eller hvad vi nu skal kalde det, at den i hvert fald ikke har mod underskæring, eller også at den måske er lavet i tyndplade. Og der er det jo så tanken af, efterhånden så bliver de her fremstillingsmetoder mere og mere brugbare som input til den her optimeringsproces. Alt kan lade sig gøre på en 3D-printer, men det er ikke alt, der kan lade sig gøre på fremstillingsmetoder. Ja, som vi lige så her, mens Jens Peter han introducerede det, nu har jeg lige... Jeg har lavet nogle indspændinger i de her to komponenter, der ligger hernede. Det er den her blå komponent, som vi lige skal til at optimere sig ud fra den belastning, vi har tilføjet heroppe. Så
Så jeg, der kender lidt til simulator, så er det egentlig lidt af det samme, som vi gør her. Men det er så næste step, vi så gør, og jeg aktiverer jo også lige min Genesis Design igennem application og så Genesis Design. Men så skal vi have noget starting geometri, og det bliver så vores, det bliver så den, og det er jo så body, som vi har med at gøre her. Så det bliver så den her body nummer 1. Den her preserved geometry, det er det, som vi holder fast i, så det skal jo være den body, vi har herover, og så også den her base body hernede. Og så det, som vi skal prøve ligesom at lave en optimeringsproces uden om den her komponent, der ligger hernede, eller den body, vi har der. Så der tager vi så den her, der ligger dernede. Og nu kan vi så starte vores... det kan vi så ikke. Hvad har jeg glemt? Det synes jeg, vi havde sat på. Der er noget min fixed geometry, jeg har meget misset her. Du tager ikke exclude geometry til dem, der gerne vil beholde. Så den constrainer er for noget. Ah, jo, det gør det også. Så den her, den skal jeg removes. Den skal også. Så preserve, det skal være dem. Der skal være preserve, den der. Og den der. Yes. Og excluded, det skulle være den hernede. Godt. Sådan der. Jeg synes stadig, der er et eller andet, der mangler. Dem af jer, der har prøvet at køre... Jeg prøver lige at køre den igen. Der, du ja. Tager den igen. Dem af jer, der har prøvet at køre Simulate, de ved, at når vi så laver et spændingsplot, eller ja, et spændingsplot for eksempel, så har vi det her farvespektrum henover, som beskriver størrelsen af spændingen igennem konstruktionen. Der findes faktisk en måde at vise det spændingsplot på, som hedder isosurfaces, det vil sige, så kan man sådan trække en surface igennem modellen, som repræsenterer en bestemt talværdi for en formisespænding for eksempel. Så de hårdest belastede områder, de vil typisk være markeret med de røde farver i spektret, og de lavest belastede, de vil være markeret med de blå farver. Så hvis man nu forestiller sig, at man som en del af sådan en proces arver alt det blå væk, det bærer ikke noget alligevel. Så når man frem til det, der egentlig bærer geometrien, nemlig det røde belastede. Ikke? Kan I forestille jer det? Og denne her isosurface, man kan trække igennem, den kan give et godt indtryk af, hvordan varierer spændingerne hen over geometrien, også internt i konstruktionen, så mange huller og ting og sager. Så den graver alt det, der alligevel ikke bærer noget væk. Alt det, der ikke optager noget stivhed i konstruktionen, det graver den ud, som følger den her optimering. Måske ikke lige af den her optimering. Men... det kan jeg sgu ikke lige se. Hvordan er det, den har materiale. Den her, sådan det var bare fordi vi skulle fylde tiden ud her. Ja, det får vi også gjort her. Nå. Ja, det lykkes jo faktisk lige. Ja, det er det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg mangler. Jeg fik det forrettet. Det kan godt være, at den lige skulle op til at tage materiale. Ja, nu kommer den. Det der så vil ske hen ad vejen, det er, at det her, det bliver en cloud feature. Fordi det her, det er jo noget krævende stads. Så forestil jer, at når kræve når til sådan en feature her, som du skal beregne, så vil den være i stand til at sende den der problemstilling ud i skyen til en eller anden stor kværn hos Amazon eller andre, og komme tilbage med resultatet af feature-definitionen og fortsætte regenereringen i modeltræet. Det kan vi sådan set allerede i 8'eren her, og hen ad vejen så bliver kræve også muligt at køre rent i skyen på den måde. Det er regnen på lidt Amazon, eller det er regn med at få det regnet, på den tætter side. Jamen altså, det her, det er jo forretning på den under udvikling, ikke? Så ja, altså, der er fordele og ulemper ved at sende det et sted hen og blive beregnet i små ting. Det bliver nok en smule mere seje at arbejde med, end at sidde interaktivt. Men de store ting, de gider lige så hurtigt, som de små ting. Fordi der simpelthen er ubegrænset ressourcer i den anden ende. Så, ja. Den kører ikke på GPU'en.
er noget af det her, der godt kan gøre med bilen uden. Det må jeg lige her på. Chat.com, som han sagde. Og det, som Bjarne refererer til, det er jo for eksempel kræve Simulation Live fra Ansys. Er i stand til at afmelde final element beregningen på grafikprocessoren, på grafikkortet, der er jo for 5.000 kroner af flere hundrede kerner til rådighed. Så det kræve Simulation Live har gjort, det er, at de har lavet nogle algoritmer, som er nemme at parallelisere, ret omkostningsøkonomiske at parallelisere, og så kan de selv splitte sådan et problem op i 300 del problemer og sende det ud til GPU'en og få resultatet tilbage næsten med samme hastighed som en checking foregår. Det har vi snakket om tidligere, men det er noget, som er enablet af, det hedder CUDA-biblioteker på NVIDIA grafikkort, CUDA, som tillader afvikling af almindelig C-kode på grafikkort. En af kollegerne interesserer sig meget for bridge-optimering, så han har også implementeret sit bridge-program på grafikkortet. Det er ikke mig, selvom Jens Peter kigger på mig. men hvis vi ser sådan den der færdigoptimerede model, altså en ting er, at den ligger her, men altså vi kan jo også generere det så og gemme det ned som en part, faktisk kalder vi det på toeren her. Og så bliver det jo en selvstændig part, som der kan håndteres. Og hvis der er nogen, der er interesseret sådan noget, så der sidder en af vores tidligere kollegaer, der har lavet en fin stol ud af sådan noget her. Så det er ikke bare for sjov, der er også noget. Det kan godt være, det er meget sjovt at lave, Jonas, men det har jo egentlig også nogle funktion i sig. Ja. Der er jo forbavsende mange konstruktioner derude nu, som efterhånden indeholder enten 3D-printet, eller i hvert fald geometri er sådan en fuldstændig fri façon der, som emner i en almindelig konstruktion, som altså. Der er masser af 3D-printede emner i de moderne fly, for eksempel. Og alting kan jo lade sig gøre geometrisk i 3D-print. Yes, så kommer vi over til. Ja, altså jeg vil lige sige, jeg har ikke flere eksempler tilbage. Det, som I nok har tilbage i slide, det er lidt om nogle ansøgsinformationer, og så også noget mere af det her 3D-print. Altså additive manufacturing, man kan gøre i optimering. Skal jeg bare køre slidesene igennem her, og så kan du supplere? Ja, jeg har nok at sige om det her. Ja. Jeg kan køre lidt frem med slide, kan du bare sige, der er jo måske nogen, der er mere. Vi har jo to løsninger fra Ansys nu, og Ansys er jo erklæret strategi for PTC, når det gælder beregningsløsninger i fremtiden. Vi har krævet Simulation Live, som er den her, som kører på grafikkortet, og som er god til det hurtige tjek i konceptfasen, fordi den vender tilbage med et bud på resultatet lynhurtigt. Og så har vi krævet Ansys Simulation, som er den fulde Ansys Solver, som kan bruges til validering af konstruktionen, når man mener, at man er færdig, og lige skal have bevist det over for certifikatudstedende myndigheder eller andre, at det faktisk er gennemregnet det her med en anerkendt software. Så der sker jo noget på de versioner. Vi fik flow-analyse ind i Creo Simulation Live, i det der Creo Simulation Live Plus. Det vil sige, at vi kan have for eksempel en vindtunnel, kan vi simulere, og se på hastighedsprofiler af strømmene omkring, se hvor der er strømme, der ændrer hastighed og retning. Sådan kvalitativt, så det man sidder og bedømmer, det er netop med den erfarne flydviden, eller den erfaring af flydviden, man har erhvervet sig igennem andre, eller gennem sit virke i øvrigt, så kan man vurdere de her resultater fra Creo Simulation Live Plus Live. For eksempel har vi en kunde, som de skal tørre nogle ting, så de sender varm luft ind i en tørrekasse. Og det hjælper jo ikke noget, hvis det halve af den luft, den bare står stille et eller andet sted derinde på grund af geometrien i tørrekassen. Den skal jo ud og arbejde for at tørre. Så der er det egentlig fint nok kvalitativt at kunne evaluere, at der er sådan nogenlunde fri hastighed og ensartet hastighed på flowet igennem sådan en kasse.
Nu ved jeg ikke, hvad du har gang i her. Det mens du snakker, så laver jeg bare lige en simulation live, der kører her. Okay. Så ser vi, at den optimerer jo, om man går den rigtige vej i styrken, når vi retter eller i det tilføjer features ja. På en model. Det her, det er ikke video, men det er live, ikke? Ja. Så du, hvis du ændrer en dimension her, hvad sker der så? Det var måske det, du lige gjorde før. Ja, vi kan jo prøve lige at slukke bare ham der igen. Lige nu, så regner den som en gal ude på grafikkortet. Nu vender den tilbage med resultatet. Det er jo okay. Altså, før i tiden, så kunne man komme på arbejde, og så var der nogen, der havde snuppet en stisk, fordi der var et job, der skulle køre et andet over. Det var nok faktisk det samme. Så det er Creo Simulation Live. Og Creo Simulation Live, det er altså fløddelen af det. Hvorfor ikke Creo Simulation Live Plus indeholder fløddelen af det. Så der Creo Ansys Simulation, som er den fulde solver. Den kan jo efterhånden i dag det, som Creo Simulate, som er den kendte teknologi for resten af, som vi har kørt med i mange år. Det vil sige lineære problemstillinger med lineære materialer, men dog faktisk med kontaktanalyse og med store deformationer her i orderen. Så det er sådan set en fuld lineær løsningstilbud nu. Og så kan man så sige, at det er jo den vej, det går. Hvornår skal man hoppe på den vogn? Ja, det må afhænge af ens behov, fordi som sagt, den gamle, som nu også er med i grundprisen, den er udmærket på det lineære område. Men hvis man vil ansøgsvejen, og hvis man vil tage sine resultater fra kræve ansøgs simulation og arbejde videre med dem i de store ansøgsløsninger, så er det jo den vej, man skal gå. Og så må man sige, at så forventer vi jo at kræve ansøgs simulation udvikler sig i den ulineære retning yderligere, sådan at vi kan have ulineære materialer og kompositter og droptest og så videre her, når vi kommer til situationen i 10 stykker. Yeah. Så jeg har ikke mere at vise rigtigt. Altså, det er ikke lige vores... Kom med en enkelt pointe omkring additive manufacturing ja. Her, i hvert fald. Undskyld, jeg har... Nej, men det er fint. Fordi jeg har, det vil bare sige, at jeg ikke har så meget at sige. additive manufacturing. Altså, vi har jo... Og som vi også har sagt før, vi har kørt 3D-print i 35 år. Og nogle gange så joker vi med Damvi om, at der er ikke sket en skid. Det er stadigvæk trekant STL-filer, som vi slicer og sender ud til printeren, og så overtager den det at forbygge geometrien op. Men der er jo sket noget på design-siden. Og noget af det, vi kom med allerede i version 5-6 stykker, det var de her lattices, hvor man kan lave gitterkonstruktioner efter regler. Eller... netop ikke regler, det kan vi lige komme tilbage til. I, prøv at blive stående på den slide der. Den her. Nej, den du må lige have noget frem til. Fordi de her gitterkonstruktioner egner sig jo til 3D-print. De kan laves hule med indvendige gitre, så de kan blive meget lette, de her parter, og alligevel hygiejniske, hvis det er det, der er brug for i fødevareindustri, eller lette, hvis det er det, der er brug for i flyindustri. Og så kan det laves regelbaseret sådan, at tætheden af de her lattices varierer. Og de her lattices kan også oprettes med det, vi kalder stokastisk lattices. Det betyder, at sandsynligheden for, at der er materiale et eller andet sted, den er konstant. Men i øvrigt er der ikke rigtig noget systematik i, hvordan de ser ud geometrierne. Og det har vist sig at være velegnet til implantater og den slags. Så når bindevævet skal sætte sig fast på sådan noget, så kan det godt lide sådan noget der. Der er ikke nogen naturlige brudlinjer, som kan gøre implantatet specielt svagt i en speciel retning, og der er masser af grebfald i for den organiske proces, der inkorporerer det i en ny hofte eller et nyt knæ, eller hvad man kan forestille sig. Så er der også mulighed for i dag at printe i metal. Det er nok sådan stadigvæk en ret dyr løsning og specialistløsning, men her der er det faktisk brugt til at lave en varmeveksler med. Så vi har et volumen, der kører i alle hulrummene med den røde farve, og så er der et andet volumen, som er afgrænset. Det er skidesvært at se her, men der er faktisk to afgrænsede domæner inde i det her.
Og det sikrer jo en ret god overførsel af energi fra det ene domæne til det andet, i stedet for bare at køre igennem noget racetrack. Det skal man selvfølgelig ikke regne på, men, men intuitivt kan vi jo godt fornemme, at vi får en god blanding af, eller et stort overfladeareal i hvert fald at udvikle varme via. Så det er jo sådan en kombination af lattices og 3D-print, og i det hele taget design for 3D-print, som giver os de muligheder. Prøv at køre videre en gang. Ja, der er lidt mere af den. Der var den igen her, ikke? Prøv at køre videre. Og så har vi jo sådan set det her op til højre, som man kunne kalde sådan et mods, og nærme sig det samme type problem, som vi nærmer os med et generative design problem. I generative design, der har vi et volumen, og vi har nogle constraints, og så siger vi, at vi giver en konstruktion inden for de volumener og constraints, der er her. Og så gør den det ret frit. Her har vi en eller anden basiskonstruktion, som viser sig ikke at være stærk nok. Den beder vi så om i kraft af input fra den foregående analyse der, og supplerer med lattices af varierende tæthed, for at gøre den i stand til at måske kunne udbøje nøjagtigt, hvad du har lov til. Så her, der bygger vi på og forstærker konstruktionen med lattices, mens i den anden sætter vi det helt frit og nærmer os udefra og barberer ned på geometrien, indtil vi har minimeret geometrien. Det er to måder at løse tilsvarende problemer på. Og det der lattice, det henter så sit input fra et antal probe-punkter i det domæne deroppe, hvor vi beder den om at fylde gitterkonstruktion i, sådan at den kan variere tætheden af det, baseret på analysens resultat. Jeg kan godt forstå det intuitivt, jeg har ikke kørt det selv, men man kan godt forstå, at det kan være en måde fra, synes jeg. Lad os prøve at køre videre og se, om der er mere her. Ja, her kan vi da i hvert fald se et variabel lattice, og her kan vi se sådan et stokastisk lattice, hvor der ikke er ret meget system i tingene. Og det er fuldt integreret med analysedelen, altså. Så, yes. Så nåede vi til mål? Ja. Og lige ud af overstrøftiden. Ja. Så, vi nåede, det havde ikke været nok et kvarter alligevel. Nej, det er godt. Men det var jo egentlig, hvad jeg havde så her. Vi fik samlet op på det. Ja. Der er masser af mere her. Ja, vi har filtreret meget fra. Gå ind på supportsiderne og søg på What's New, Creo. Så får I oversigt over PDF'er, hvor de her og alle mulige dokumenter, hvor de her ting, står pindet ud i detaljer. Jeg tror alene til Creo 8 var der 106 slides. Jo. Vi har kun vist en brøkdel af det. Yes, det var rundt. Hvad er det her?